blå krystal. Den handler om en mand og en dame, manden her, han køber sig sådan en diamant, som han bruger på sit skib, og det er konen sur over, at han ikke bare købt en kunstig en til manden, eller til hende. Så derfor tager hun diamanten og prøver en kunstig en på ham. Men den her diamant er den forbandet, så hun bliver blind. Og der hvor manden han så sejler ud på havet, der synger han skib, og hun bliver blind. Og så dør han. Så når vi så har gjort det, så skal vi sende den til Simon. Ja. Så bare lige have den til at behandle den. Den skal lige love. Ja, den skal lige have lov at tænke lidt. Det skal vi alle sammen. Yes. Godt. Yep. Så sender vi det så via en mail til computeren. Så det var ved at se. Og så skriver vi så SI. SI. Det er den der. Hvis man er heldig, ja. Der. Og så trykker du bare Der. send. Og Send. og tænker lige. Og så kigger vi straks over på Simons Ja. computer herovre. Skal vi lige til at Han komme? er opdateret. Ja, så har vi den her. Ja. Så kan vi så trykke papir. Ja. Og så kan vi så køre ned i et Word-dokument. Og så sætte den ind. Og så har vi faktisk gjort Og så kan vi så rette på den med sætord. Så kan I rette med sit ord. Ja. Hvordan virker det her for jer? Det her system? Det er rigtig nemt. Ja, mega dejligt. Vi skal ikke... Du skriver eller noget? Vi skal ikke skrive så meget, og vi skal kun lige rette af og sådan noget. Så det er dejligt.